Hej, velkommen til i dag. I dag så sidder jeg inde på Ataria PvP, en super awesome server. Og herindefra vil jeg vise, hvordan man får World Edit og plus en pin. Så ja. Yeah. Det første du gør, det er at skrive /warn. Så får du en økse, eller du kan bare gå ind og skrive x, så kan du tage den her. Men jeg skriver /warn. Så går jeg herover, slår det ene sted, højre klikker det andet sted, jeg vil markere, så skriver jeg /z stone. Så kommer der stone. Så kan jeg selvfølgelig også skrive /z bedrock. Men nu prøver jeg at skrive /z and site. Så kommer der ikke noget. Så tager jeg den her and site her. Så skriver jeg /iteminfo. Den er 1,5, så skriver jeg 1, så står også 1:5. Så kommer den her. Det kan selvfølgelig også gøre med stone, så er /iteminfo det 1, så kan jeg skrive /z1, så kommer der også stone, ikke? Hvis der ikke kommer til at sætte det forkert, så skriver jeg /undo, så fjerner jeg det, så jeg kan skrive undo, og så fjerner jeg det hele, ikke? Så fjerner jeg det hele. Nu vil jeg vise, hvordan man bruger en pin. Lige nu, når jeg højre klikker her, så kommer der ikke sådan en kæmpe kurve med nogle ting, vel? Men nu vil jeg vise, hvordan man gør, så der kommer /sphere, så siger jeg bare stone. Og så hvis vi vil have en blok til, så skriver jeg cobblestone. Så tager vi bare til 5, ikke? Og så skriver vi, hvor stor den skal være. Der er 1, 2, 3 eller 4 derop til. Vi siger bare 4, ikke? Jeg ved ikke, om der er op til 5 eller op til 6. Nej, der er op til 5. Okay, så tager vi 5, så prøv at højre klikker på den pind her. Så kommer der sådan en cube her. Så kan man jo bygge sådan en arena. En cat PvP, så man ikke skal bygge sådan nogle vægge. Så kan man gøre sådan her. Jeg vil lige prøve at bygge en lille arena. Sådan et lille sted her, hvor vi lige bygger en lille arena med den her pind her. Og sådan her, så har vi allerede en lille arena her, som man selvfølgelig kan gøre der ovenpå igen. Så bliver det selvfølgelig større, ikke? Sådan. Ja. Nu vil jeg... det var egentlig bare det for den her video i dag, hvordan jeg bruger World Edit og sådan lidt. Så ja, det var bare det. Men det skal lige hurtigt... hvis I skriver /warn, så kan I også lige, når jeg har markeret de her steder, ikke? Når jeg markerer, vi slår på den der, højre klikker på den der, og så hvis vi har flere blokke, så skriver jeg skråstreg, eller /z stone, cobblestone. Hvis jeg lyder lidt træt, så er det fordi, at jeg næsten er stået op her. /z stone, cobblestone. Og så kommer der blandet. Så det er meget fedt. Og så undo, hvis I vil have det væk igen. Men det var egentlig bare alt for den her video for i dag. Og tak fordi I gad se med. Husk at like videoen, hvis I vil have flere sådan nogle videoer, hvordan man gør ting. Med World Edit eller nogle andre ting, jeg finder på. Så ja, tak fordi I gad se med. Husk at subscribe til kanalen, hvis I vil have flere videoer. Og så ses vi bare. Hej hej.